one there too. Yeah, one water. Dauert es ein bisschen warm. Okay, mach das doch. Rücken zu vier, ne? Da war auch noch vier. Ich will das gleich jetzt gerade. Nein! Nein! Ja, ich hab med min egen sniper. Stack. Der er nogen ude bag. Ja, ja. Det er helt team. Lige nedunder. Han er cracked. Bitch 3, han er død. Oh, wow, det er her. Jeg får tab. Oh, det er død. Det er død. Fuck dig, mand. Det lille træ. Og flere af dem, mand. Vi har bare ved. Flere træer. Der er mange træer. Der er mange på pause. Det. Ja. 11 teams. Nej, ikke helt. Der er tre teams. Vi kan komme op der, hvor den kører hen. Ja, det kan også komme her. Oh, nej! Oh, crap cake! Nej, der. Jeg er på taget. Og ikke nu hurtigere, Cirkel. Wow. Fucking op på taget. Til venstre for jer. Ja. Nej, der er. Jeg kravler ind bag væggen her, hvis der er for en. En tilbage, tror jeg. Her, lige foran mig. Fuck yes, man. 8 kills? Den tager jeg gerne med.